to literally look it up. Listen, right to... Ja, kom ind! Så, min skat, så er det sengetid. Far, klokken er kun 8:30. Jamen, det er jeg fuldstændig ligeglad med. Du skal op i skole i morgen, og jeg skal øve mig på mit klaver. Hvad er det, du har set? Ikke noget. Anja, jeg har sagt til dig, at du ikke skal se gyserfilm, inden du skal i seng. Så ryger den her, altså. Gider lige tjekke under sengen, før du går. Ja. Det er okay. Der er ikke noget. Tak. Sov godt. Jeg skal nok stå op, jeg står op. Jeg ved ikke, hvad klokken er. Du skal da ikke sidde her og klone. Det er mig, der er pianisten. Anja! Godmorgen. Der er ikke nogen, der vil slå dig ihjel. Du skal op og i skole. Klokken er 7. Jeg drømmer bare. Der er morgenmad. Ja, ikke sjov drøm.